Hej og velkommen til en episode med Counter-Strike. Vi skal så spille Competitive. Vi har faktisk filmet en, men der fik jeg ikke den hele med, fordi jeg havde simpelthen ikke plads nok til den. Så det stoppede bare. Så det var ikke særlig fedt. Jeg synes, at jeg gør mig fint godt. Jeg gør mig godt til at starte med. Det synes jeg aldrig rigtig at gøre. Jeg skal lige starte op. Altså, ja. Jeg synes ligesom også, at min ping den er lidt for høj. Sidste runde der lå det faktisk rigtig lavt, og det var rigtig dejligt. Men det var helt ned på 5 på et tidspunkt. Og det der. Det er lag. Så jeg håber, at jeg kan kigge på en af de andre, som ikke lagger. Nej, kan man ikke, fordi de penge. Eller hvad? Nej. Det var mig, han ser som om han er godt i gang. Good job, guys. Skal man lige tage den, og det er når man ikke selv får nogle kills. Oh my god, helt over på mine penge her. Kom så. Kom så. Fald så. Som jeg sagde i sidste video, eller det var altså, som I ikke ser, alt det der. Så skal jeg have min computer til. Einer bei B, einer Mitte. Oh my god. One B, one mid. Skal jeg have den til? Ja, hvad? Ja, jeg skal lige se, om jeg kan få det. Skal jeg til tjekke, eller hvad? Jeg skal ud. Forty HP on spot. Ja, prøv at have noget mere. Det er ikke på vores hold, der er en løft. Oh my god, vi er FK. Der er andre, der også skal det der med at skrive FK. Det er godt. Så det er godt deroppe. Nu må vi se, om jeg lige kigger på den her. Der er sikkert stå FK hele tiden. Ja, knifing. Det er en fed kniv. Der skal til tjek, eller hvad? Sådan noget. Så den skal i hvert fald ned. Og så skal den lige rense. Rensning, tror jeg. Ja, det skal den i hvert fald. Men det kommer først til at gøre noget tid. Og så har jeg tænkt på, at jeg ikke kan filme her. Det er til, fordi jeg kunne... Det var en lag. Når jeg spiller og filmer på samme tid, så jeg ved ikke, at jeg skal have pause til det. Men det er i hvert fald noget, jeg skal på skiferie. Og der kan jeg skal nok sige til, når jeg skal have det. Det er en uge, der kommer ikke til at få noget op på hovedet. Så. Ja. Det er når det kommer. Nå, lad os bare spille. Jeg har stadigvæk en penge på 80. Shit. Det er en tal tårligt. Og det er mit sorry. Sorry. Det. Jeg stod i vejen, okay? Jeg lagger også. Jeg bliver ikke kigget ud 100%. Det er bare en bot. En bot. Jeg ved, der gik over 13. Jeg lager. Nu mistede vi også en. Terrorists win.
ham der fik jeg sidst på. Nu skal AK, jeg har en gambit. Jeg håber ikke min mor kommer hjem. Så kan man helt 100 B herinde. Let's go, my brothers. Lægger jeg ikke mere. Det var så godt dig. Nu fik jeg godt på det. Jeg tager det på det der. Nu lægger jeg. Cover this area. I will lead the way. Grenade. Vi får lov til at score sidste gang. Så jeg fik jeg bedst. Hov, du ikke at dræbe ham der, mand. Hov, du ikke at ramme mere med en gang, mand. Jeg skal sgu da bruge mange flere gange, mand. Kæft, det er et lortspil. Lortspil. Ja, det er bare godt våben. Det er bare lige til at... Be safe. Let's go, my friends. Jeg har en kills, lol. This way. Det er fejl. Jeg skal lige starte op. Jeg skal lige lukke mig væk. Guard this area. Det er banen. Let's go B. Okay, vi skal gå B. Så går jeg altså midt. Okay. Jeg har lyst til at gå den der vej. Let us go this way. Affirmative. Ja. Jeg skal lige have en det var sgu dejligt med mere gå. Naked. Jo, men. I am planting the bomb. Kig op her, for jer. Bomb has been planted. I think this is supposed to stay as a game. Og det er det. Jeg har et fandme dropbank her, så... Så må du... So nice. Det er også godt så. Så der var altså også en vildt fint mand her. Det håber jeg ikke. Jeg håber han kommer ind igen. Jeg håber min score er givet til sammen også. Det skal den nok bare roligt. Den hold stemmer om at overgive sig. Hvor fedt kunne det lige være? We will defeat the mercenaries. Grenade. Long. Okay. Det er long. Det kan bare blive på den her red time. One is B. Grenade. Where is everyone? I'm throwing smoke. I'm throwing a flashbang. Terrorists win. Oh my god. A var fri. Jeg synes godt, de kunne tage det i stedet for. Okay. Den hold stemmer igen nogle overgivelser. Det er sgu dejligt. Hvis de gider gøre det. De kan gøre det for mig, så jeg kan vinde den her cup en dag. Så der går nok ikke specielt sjovt, for jeg ser der. Let's go, let's go. Det var lige meget. Nej, det er det. I'm throwing a flashbang. Watch out, sniper. Throwing a flashbang. This way. Eller mig først. Grenade. No. Follow me, my friend. He's cut us. Lower tunnel. Try to overleve that, man. Hvordan kan man overhovedet overleve det der, mand? Hvordan kan den overhovedet sige, at jeg kun ramte ham en gang? Det er sgu åndssvagt. Jeg kunne bare udmærket godt selv se, at jeg ramte ham mere end en gang. Så bare prøv at lyve noget mere lort, kan jeg. Det er sgu da utroligt. Jeg tyder lige lidt om her, ikke også? Counter-terrorists win. Fuck. De
over en uge for at skrive for aften sammen, mand. Så rundt til at om. Count. Fed død. Nej, det hedder det. Han hedder Fed Dead. Eller pisse. Det skal også være det samme fede idiot. Take care of yourselves. I'm throwing smoke. Let's go this way. Headshot! Igen med smoke. Flashbang. Jeg plukkede ham. Three left. Throwing a flashbang. I'm throwing a grenade. She's spawned down. Two men left. Så ham. Det er lidt dumt. I'm throwing a flashbang. Only one man left. Blending. Last one B. Ja, så er der en B. Assist. Oh, don't kill him. Det er åndssvagt, når man trækker det op, så laver den sådan en vandret sejr. I stedet for en lodret. Vi siger det igen her. Så vandt vi sgu da lige. Det var nemt. Men så vil jeg sige farvel. Så bliver det en kort runde. Det er fint nok. Ses. Hej.